Jeg har en overraskelse til jer. Vi skal lige lidt ud af døren. Er I klar til at få at vide, hvad det er? Ja. Den her video. Jeg er lige ude at lufte koko sammen med pigerne. Og hvad pigerne ikke ved, som jeg fortæller dem lidt senere, de kan gøre, hvad siger, fordi jeg er heroppe foran mig, det er, at jeg har overrasket dem med billetter til MGP Mega Show i Royal Arena i dag. Og jeg glæder mig til at fortælle dem det. Jeg har givet dem MGP-trøjerne på i dag, og jeg bad Haley i går om at finde hendes MGP-bæltetaske frem. Så jeg har en idé om, at hun måske især har luret lidt, at der er noget med MGP. Men jeg ved ikke. Vi fik jo ikke billetter til MGP-showet i lørdags. Og det har fyldt en del hos pigerne. På den anden side har Haley så sagt, at det har været det bedste MGP, når vi bare sad derhjemme og råhyggede. Og jeg virkelig har gjort noget af det, så det var også fint. Men jeg glæder mig helt vildt meget til at overraske dem med billetter til Mega-showet MGP. Så I får lov til at komme med. Er der noget, jeg kan lide, så er det at overraske de her to bøffer. Og jeg har en overraskelse. Og hvis I lige prøver på stående der. Prøv at stå ved siden af hinanden. Hvis I kigger på jer selv. Har I så et hint på, hvad det kunne være? Ja, MGP. Vi skal til MGP show. Mega show. Med Jonas og Silja som værter. I Royal Arena. Et kæmpe show. Men hvorfor fik jeg MGP ikke? Men det er ikke MGP-showet, men det er et show med MGP. Det giver show. Nej, det giver ikke nogen mening. Men er I klar til at se MGP? Ja. Altså, det er jo ikke MGP-showet, som det var i lørdags. Men det andet MGP-show, det er mega show. Okay, det var ikke helt den der modtagelse, jeg havde forventet. Jeg havde forventet en lidt anden modtagelse. Jo! Jo! Og hvad siger I til få glimmer i håret igen? Yeah. Nej, du har stadig glimmer i håret faktisk. Ja. Nej, du har ikke, for du har fået vaske hår. Men jeg er klar. Er I klar til at putte glimmer i håret? Så skal vi altså snart til at køre. Ja, ja. MGP! Hvad siger du? Og jeg gør ikke over. Vil du ikke glimmer i håret? Nå, okay, så lad være. Prøv at lade vende rundt. Ja, jeg har jo sat dit hår festligt, hvis du vender rundt. Er du klar? Kig op. Så kig op, kig op. Kommer der glimmer. Kan du lide duften? Kan du lide duften? Ja, kan du lide duften? Ja. Prøv at dreje lidt rundt her. Kig den anden. Den. Så, og kig lidt mere. Kig på mor. Puha. Okay, du får da glimmer i hey, hey, hey. Jeg har også overtalt hende her. Du må virkelig se det. Prøv lige at holde pause. Prøv lige at gå væk. Så kan du lige trække vejret igen. Mamma, okay, så kig op. Nej, kig rundt på mig. Så. På mit tøj. Nej, jeg skal ikke på tøjet. Jo. Det er til håret. Jamen nu. Vi er kommet ind til Royal Arena. Er I klar? Vi er der en halv time inden dørene åbnes, men vi er så... Ja, og vi har taget jeres bæltetasker med, som vi købte første gang, var til MGP show, ikke? Ja, ja. Vi har lige været derinde, hvad var vi kommet til at gå ind, og den forkerte ikke engang. Ja, det var fordi, vi skulle finde nogen for at spørge om hvad, så ikke? Om du må have din iPad med, ikke også? For det må man ikke, men det har du fået lov til. Vi kommer til at tage VIP en gang. Hold da helt ferie. Vi har sgu ændre vores billetter nu. Ja. Yeah. Nu har vi fået handicapbilletter. Ellers havde vi problemet med karetten her. Yeah. Vi håber, det lykkes nu, ikke? Nu skal vi finde en indgang. Det var mere koldere, end jeg troede. Ja, det er koldt. Så vi har ikke så varmt tøj på. Fordi at
vi ikke skulle så langt. Ja, du beder mig at huske KCT. Kan du huske det? Ja, det er meget svært, at vi kommer til at sige H eller TT. Glæder jeg til at se MGP. I er så gode, I to. En god piger i dag. Hey piger, nu er der altså kun et par minutter tilbage. Er I klar? Vi var nødt til at købe nye popcorn, så Elia sidder og ventede her en halv time, tror jeg. Vi kiggede også i merch, men det var bare t-shirts. Den blå og den turkise, og I har jo allerede en t-shirt, ikke? Så det købte vi ikke. Ja, I har den der flotte t-shirt der, ikke? Ja. Og vi har købt flere popcorn. Nu er det altså lige om lidt, piger. Og vinker det. Jeg har som om, man skal tisse igen. Nej, fordi jeg tror, vi er ved at være klar. Tror du det? Ja, det tror jeg. Skal vi lige se, om vi kan få alle 7.000 MGP-publikummer til at sige efter os. MGP! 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 Ja, hvad tænker vi, at så er det, der var 7.000 derude? Jo, men det kan jeg ikke høre. Skal vi prøve det en gang til? I skal lige prøve at klappe på fuld skrue. Kan I love det? Så lad os sige velkommen til den allerførste artist. Det er BMP! Ja. Var I gode til at klappe? Skal vi bare lige se, om Candy Girls er derude? Ja. Og så skal I give den op for Vigga! Og Mary! De fantastiske. MGP 2024. Man tror mig. Hey, der er ikke noget, man hey. Så bare tænker det. Nu skal vi tage det sammen. Nu kan vi være her og fantastiske danser. Vi vil have Magic. Onsdag, torsdag, fredag, slik, lørdag, slik, søndag, slik, magic. Vi vil have en chokolade, selvom mor og far bliver præget. Vi går med dig ved chokolade. Tak. Hvad laver du? Laver spist et nyt plads. Se! Kan man se? Spiller sammen med mine venner. Min mor skal ikke bestemme over mig. Jeg skal game, for jeg er en vinder. Pigerne kan de mig. Jeg gamer dag og nat. Jeg er så besat. For jeg er spiller sammen med mine venner. Hold da fast.
Nu der er Jonas altså kommet til noget, som mange herrer, tror jeg, har ventet på. Men inden at hun kommer, så er der altså også lige noget, vi bliver nødt til at fortælle jer og være helt ærlige omkring. Ja. For der er sket noget med Naja. Ja. Og hvad er det? Jo, det er sådan her, at Naja, hun er ikke syg, men hun har mistet stemmen. Og hun har selvfølgelig tænkt, tænker jeg, skal man så blive væk, skal man dukke op, hvad skal man gøre, og hvad tænker sig Naja, det er, selvfølgelig kommer jeg og synger. Så Naja kommer? Hun kommer og synger, men det kommer hun til at foregå sådan, fordi altså, der er næsten ikke noget stemme tilbage. Så hun mimer til et backtrack, det kører playback. Så ved I det, okay? Så vil I ikke bare love mig at fyre den endnu mere af for os? Selvom Naja har mistet sin stemme, så kunne det altså være mega fedt, hvis I gav et ekstra gas derude for hendes skyld. Ja. Ja, det er sådan. Jamen, jeg tror. Nej, ja. Der er i hvert fald masser af stemme her. Nej, jeg kom her ind, han kommer og signerer. De er så klar til dig, Maja. Så klar. Og du skal bare fyre den af, og det skal I andre også. Rigtig god fornøjelse, her kommer Naja. Hvad? Stop! Sagt, men du siger ingenting. Det er ikke første gang, du driller min veninde. Jeg søgte her så mange gange før. Det giver den, det du gør. Det er fucker det der. Det giver den mere. For vi skal alle sammen være her. Det er fucker det der. Der er kun for at leve her. Nu siger jeg stop. Jeg gider ikke at sige det mere. Jeg synes, vi skal gå den samme vej, min ven. Og lad os enes og være gode ved hinanden. Der er ikke en grund til, at vi... Ja. Og nu kommer det helt hårde, fordi vi kunne jo alligevel godt tænke os at tale lidt med dig. Så vi må se, hvor meget vi kan klemme ud af din stemme, hvis det er okay. Ja. Så hvordan er det? Må jeg høre, hvad tænkte du på lige der sidste lørdag? Da Jonas han sagde dit navn, da det var dig, der var vinderen. Hvad tænkte du på lige der? Jeg græd bare, jeg kunne tænke sådan... Du græd bare, du kunne slet ikke tænke. Jeg siger lige svarene også, fordi vi kan godt høre, at den er, der er næsten ikke noget tilbage. Hvis nu... Jeg vil høre lige på, fordi... Nej, hvordan har det været at komme i skole som en vaskeægte MGP-vinder? Det har været lidt underligt. Ja. Fordi med de, altså alle fædre, så godt. Ja, men de har taget godt imod dig derude på skolen. Ja. Og det du så kender hele skolen bare ikke. Har det også været vildt at prøve? Ja. Og det er så godt. Prøv at høre, hvordan de også bare går i gang med at skrive navn. Ja, det skal bare også. Lille Leje, kæmpe Leje. Ja, tak. Tak fordi du brugte tid her, Leje. Nu er jeg godt gået. Og tak for det. Ej, de er så søde. Hold op, hvor kan I synge med? Men jeg skal... Var det et fedt show, piger? Og I har fået klistermærker? Men vi skal hele vejen tilbage igen. Der er fire lag. Ja, altså, og vi havde faktisk ingen mor hjemme, tror jeg også. Hvad? Vi har faktisk nogen med en til derhjemme. Og mor, hun spiller for mig. Tak for en god MGP. Tak. Kan du vinke til dem? Vi er kommet hjem fra MGP.
Og vi fik altså lige set dem alle sammen til sidst. Ja. Var det fedt? Vi så også nogle af dem fra sidste år. Jo. Ho, og Thomas. Vidste, hvem vi var? Han er gav røde figurer. Altså gamer. Jeg er en gamer. For jeg vinder, fjerne kan lide mig. Men hvordan var det at vinde som GP? Virkelig sjovt. Altså Haley var så ked af det over, hun ikke fik lov til at være den, der vandt dansekonkurrencen og kom op og danse på scenen. Men hvis hun bliver ved, så kan det være, at hun en dag ender med at komme op og danse på scenen. Prøv at se. Der er helt mørkt her. Ja. Se. Det er de der kort. Det er simpelthen for nogle autografkort. Og så er der om bagved. Er der autografkort? Bare... Nå, men altså tak fordi I var hele vejen med os ind i Royal Arena. Giv os lige verdens største MGP-like. Husk lige også at følge med i alle de MGP-stjerner. Hold op, hvor er de nogle fantastiske unge mennesker. Og abonner også lige på kanalen. Og ses næste gang. Hej hej. Peace.